Jeg lige rejse mig op for at slukke det der. Så snakker om Donald Trump. Donald Trump. Jeg kan høre om ham der lige nu. Computeren crashede nu i dag. Jeg er stadig ved at sætte planter og blomster. 7:15. Men det er lidt mere kompliceret nu, fordi jeg har løbet tør for plads alle mulige steder, så er der alt muligt. Så var der sket noget i dag. Så har vi lidt affaldssnop. Så kan jeg ikke lade mig tænke lige smør. Jeg købte en par grobrød mange dage siden, som jeg slet ikke har åbnet nu. Jeg har også en leverpostej. Så der er sket noget i dag. Det er min aftensmad. Der er også to. Det er også det der franskbrød, der er det måske gammelt. Det er ikke tage 2 skiver det der franskbrød med smør, og så smide ud. Taber det hele, det gør jeg, når jeg er træt, så falder alting ud af hænder, så derfor skal jeg ikke rode med ting. Nu var jeg ikke glas og sådan noget. Det er det der gamle brød. Lad os tage 2 skiver, og så smid resten op. Det kan godt holde sig til i morgen også. Vi spiser bare det der brød. Der er ikke noget, man kan bare riste. Men lad os bare tage 2 store skiver og smid resten op. Så kommer penge på fredag her. Jeg bruger fryseren, og jeg putter noget, jeg tror, jeg gjorde. Jeg putte et par rubber, ikke? Det andet, jeg skal lige huske. Gør det samme, skal lige lukkes helt rigtigt til der. Så jeg gør det samme igen. Så det var min mulighed. Jeg flyttede hen i et værelses i de der højhus til 4.500, fordi så har jeg billigere husleje. Det er det samme. Og det er sådan en etværelses med trinette-køkken, med køkken og køleskab i stuen. Men det er noget at gøre med prisen på husleje. Hvis nu min førtidspension bliver stoppet, så er det bedre, at jeg har en husleje på 4.500 eller lidt over 5.000 som nu. Men der kommer ikke til at være den store forskel, men der er jo sådan. Der er jo den forskel, at jeg har mulighed for, at jeg kunne betale min husleje. Hvis det bliver til virkelighed, at min førtidspension stopper på den der SVM-regering, der vil jeg arbejde på sådan en førtidspensionsreform. Hvis jeg kommer ned på 6.800 om måneden og får 5.500 udbetalt, og så et par 100 kroner i boligstøtte. Måske jeg 300 kroner i boligstøtte. Så en husleje 4.200 og så 5.000, så har jeg så 1.300 kroner til rådighed og så til andre regninger. Ej, det har jeg ikke til rådighed, men det er så til elregning, mobil og så.
Men jeg vil gerne helt ned på 3.500 om måneden. Jeg får nogle etværelses lige så store som den. 1.000 kroner mindre. Til 3.500. Her hvor jeg bor. Og de her store etværelses, jeg bor her, de er nok på under 4.000, man kan ikke få dem. Man kan ikke få de her etværelses nu, fordi de har suspenderet anvisning fra ventelisten her på grund af den der renovering. Men det kan jeg, når de er færdige med renovering. Så skal jeg selv tage nyt indskud og fraflytninger i standsættelse af muligt. Hentede 2 kasser, går lidt i stykker her. Så jeg kan godt fylde 2 kasser op med noget tøj. Men det bliver ikke nu, for jeg gider ikke med i dag. Så synes jeg skal gøre det i morgen. Der er også en ny lang dag i morgen. Så stille og roligt finde noget og proppe det her kasse. Jakker, tøj og håndklæder så. Jeg kan også tage en kasse mere ind. Hvis jeg skal sortere, hvis jeg synes, der skal være jakker den ene og håndklæder den anden. Jeg har 2 kasser her. Så er der nogle bøjler der. Jeg gider ikke, fordi det er sådan et evighedsprojekt. Så jeg skal samle det der sammen på, så falder jeg over mine ben eller stolen og sådan. Så putter så køkkenting derind. Så blev en kasse mere. Den her lille kasse. Så der er kun 4 papkasser med dernede. Jeg har også et kosteskab og kasser. Der skal også være nogle tomme kasser til lige at smide på ting i. 4 tomme. Jeg vil godt lige fylde 3 kasser med tøjler med og de der ting. Så derfor jeg putter dem her i, fordi jeg havde ikke flere kasser. Jeg havde ikke flere papkasser, det er derfor jeg lavede alle de poser der. Og der ligger håndklæder her, sådan nogle ting her, kunne komme ned. Sådan nogle ting, det gider bare ikke nu. Den her tom. Jeg ved ikke lige hvad der er her, der er også håndklæder. Sådan nogle ting kan vi læse i. Sådan nogle bløde ting. Her er gummistøvler i mulighed og sådan noget, der kommer i. Lige sammen med håndklæder måske. Så er der sådan set ikke så meget mere her. Det er noget sengetøj, men det er noget jeg bruger selv her. Så det vi også lige fjerne herfra. Lægger shorts og alt muligt her. Der ligger sengetøj. Det er noget jeg sådan bruger, kan vi lige lægge herop. Der ligger også tøj herop. Det skal ikke være der. Der er ikke noget med tøj.
Den her skal ned, et eller andet skal ned, ikke? Jeg ved ikke, hvor den skal ned. Jeg må lige lægge her. Når vi lægger det op. Så. Og her er der tomt, det er bare flasker her. Så er der 6 kasser der, og så er der kun 4 nede i kælderen. Her er der en kasse tøj her. Så det er en papkasse med jakker og sko ned i papkasse. Så er der også herude et kosteskab. Så skal stoppe for den. Så må fortsætte i morgen. Det er det. Den her. Der står også noget dernede. Altså, der er jo ting over det hele. Stadig, men det kommer lidt hver dag, går der lidt mere i orden. Så er der alt det der også. Så må vi fortsætte i morgen.